Jeg hedder Christina, og jeg står ude foran FOF Aarhus, hvor jeg har været i praktik det sidste halvår. Følg med og hør lidt mere om FOF Aarhus og hvordan det er at være i praktik. Kom! Velkommen til FOF, Folkeligt Oplysningsforbund i Aarhus. Mit navn er Søren Peter Hansen, og jeg har den fornøjelse at være direktør for FOF her i Aarhus. FOF er en af landets største oplysningsforbund og udbyder en bred vifte af kurser, foredrag, aktiviteter og oplevelser og rejser, som vi hvert halvår, kan man sige, fornyer løbende. Nu skal I møde mine 2 kollegaer, som jeg har siddet sammen med i kommunikationsafdelingen det sidste halvår. Jeg arbejder her i kommunikationsafdelingen hos FOF, hvor jeg sidder og laver grafik og hjemmesideredigering og lidt Facebook og lidt forskelligt alt, som har med kommunikation at gøre. Søgeoptimering. Hej, jeg hedder Vibeke, og jeg arbejder i kommunikationsteamet. Og der laver jeg alle mulige former for kommunikation med nyhedsbreve og sociale medier og hjemmeside og SEO-optimering og ekstern kommunikation, marketing ud af huset og intern. Du har nu hørt lidt om, hvad mine kollegaer sidder og arbejder med. Jeg vil nu fortælle lidt om, hvad jeg har lavet i min praktik, og hvad du som kommende praktikant kan komme til at arbejde med. Jeg har især arbejdet med søgemaskineoptimering, som kort sagt handler om at få en virksomheds hjemmeside langt op i Googles søgeresultater. Og til det arbejde, der arbejder man også med nogle redskaber, som hedder Google Analytics og Google AdWords. Så har jeg været med til at udvikle et nyt frivilligt initiativ hos FOF Aarhus, som hedder FOF Aarhus' Anmelderkorps for studerende. Og der har jeg stået for markedsføring og koordinering her. Det har været rigtig spændende. Så har jeg arbejdet rigtig meget med hjemmesiden, og FOF Aarhus arbejder i et CMS-system, der hedder Sitecore. Du kommer til at arbejde med redigering af teksten til web, og så også redigering af billeder, og derfor får du også kendskab til programmet Photoshop, og du har også mulighed for at lære lidt om programmet InDesign. Så har jeg lavet interviews til FOF Aarhus' halvårlige hovedbrochure, og det har været rigtig spændende at snakke med nogle af de undervisere og kursister, der er med i FOF Aarhus. Så har jeg haft en del korrekturlæsning af forskellige brochurer og folder og af tekster, der skal lægges online. Og så har jeg været med til at planlægge og udvikle indhold til sociale medier. FOF Aarhus er blandt andet på Facebook og på Twitter. Så har jeg ellers generelt været med i en del PR-relaterede aktiviteter. For eksempel som at stå på studiestartsmessen, hvor man får snakket med en masse unge mennesker, og man får lært lidt om den personlige kommunikation. Så kort sagt, du kommer til at arbejde med kommunikation og formidling på rigtig mange forskellige områder og på forskellige niveauer. Jeg håber, at den lille video har givet dig et indblik i, hvor spændende og godt et praktiksted FOF Aarhus her. Jeg har haft en masse spændende og udfordrende arbejdsopgaver, som er relevant for en 3K'er. Jeg har også udviklet mine praktiske og personlige og faglige kompetencer i at organisere og formidle og kommunikere, hvilket bare har været helt vildt fedt. Hvis du har nogle særlige præferencer inden for det kommunikationsfaglige felt, som du har med dig fra et tidligt studie eller arbejde eller frivilligt arbejde, er der rig mulighed for at præge praktikken i den retning, du ønsker. Det er de meget åbne op overfor inde hos FOF Aarhus. Du kommer også til at arbejde med en masse søde og dygtige og kompetente kollegaer, som du kan lære rigtig meget af, men du kan også godt give noget igen. Her til slut, der vil jeg bare lige sige, at det har været helt vildt fedt at være i praktik hos FOF Aarhus, og jeg kan kun anbefale, at du gør det samme.